Hej og velkommen til den her video. I den her video så kommer jeg til at gennemgå et forsøg, vi har lavet med gammastråling. Formålet med det her forsøg, det er, at vi har to forskellige materialer. Det er altså henholdsvis aluminium og bly. De her forskellige materialer, de har forskellige densiteter, og derfor er det relevant for os at sammenligne. Men vi skal så se, hvor meget der skal til af de her materialer for at forhindre stråling i at trænge igennem. Men først så synes jeg lige, vi skal tage et kig på, hvad gammastråling egentlig er. Hvad er gammastråling egentlig? Gammastråling, det er ikke partikelstråling, ligesom alfa- og betastråling. Det er derimod elektromagnetisk stråling, der udsender fotoner, som er lyspartikler, for at gøre kernen stabil. Og de her fotoner, de udsendes fra kerner, der undergår gammahenfald, også kaldet isotoper. Altså grundstoffer, der udsender gammastråling. Og når gammastråling det udsender det her foton, så kan det ske, at det bliver absorberet af et atom, og hvis det sker, så bliver atomet ioniseret. Og det foregår på den her måde, for at gøre det mere visuelt, at den her foton det trækker ind i atomet, og atomet det er struktureret som et atomgitter, kalder man det. Og det er den måde, alle partiklerne ligesom er sammenkombineret på. Hvis fotonet det støder ind i en af de her partikler, så sker der altså en ionisering, og dermed så ændrer kernen sig. Og når kernen ændrer sig, så er der snak om radioaktivitet. Det er altså også her, at man hører et bip på Geigermåleren. Når det kommer til alfastråling, så skal der altså ikke mere end blot et papir til at stoppe strålingen fra at komme igennem. Når det kommer til betastråling, så kan det blive absorberet af aluminium eller træ eller lignende. Og når det kommer til gammastråling, så skal altså et materiale med højere densitet, som f.eks. bly, til at stoppe stråling for at komme igennem. Og det her det er simpelthen fordi, at hvis et materiale har høj densitet, så har det nemmere ved at absorbere. Som nævnt tidligere, så er alfa og beta altså partikelstrålinger. Og de her partikelstrålinger, de fylder mere, hvis man kan sige det sådan. Og dermed så bliver de hurtigere absorberet i det her atomgitter. Og angående det her med, at når et materiale det har høj densitet, absorberer det også bedre, det er simpelthen fordi, at jo højere densitet et materiale har, des tættere er atomgitteret også. Og derfor så absorberer det sjovt nok også flere ting. Gammastråling, det er så tynd en stråling, at der stort set er intet, der kan stoppe det, udover materialer med rigtig høj densitet. Hvis man forsøger at standse gammastråling, vil strålingen aftage eksponentielt. Og derfor bruger man begrebet halveringstykkelse, som faktisk er det samme som halveringskonstanten. Og du kan se formlen for halveringstykkelsen her. Halveringstykkelsen den angiver den tykkelse på materialet, der skal bruges for at nedsætte strålingsmængden med 50% i første. Og i det her forsøg, så vil vi som sagt undersøge, hvor mange millimeter af henholdsvis aluminium og bly, der skal til for at halvere strålingsmængden af gammastråling. Jeg har lige konkluderet, at det kræver et materiale med høj densitet at stoppe den elektromagnetiske stråling, gammastråling. Og ud af bly og aluminium, så er det altså bly, der har den højeste densitet, og dermed er vores hypotese, at bly altså vil være det materiale, der kommer mindst af for at halvere mængden af gammastråling, der trænger igennem. Til selve forsøget så brugte vi en masse blyplader på 1,5 mm, aluminiumplader på 3 mm, en isotop af cesium, Geiger-Müller-rør til at måle strålingen, stativ til at holde isotopen og ledninger til at forbinde Geiger-Müller-røret og computeren med logger på. Og her så kan man så se opstilling. Du kan se fremgangsmåden her, men jeg vil lige kort forklare den. Setup'et, det kunne du se på tidligere billede. Vi stillede vores Geiger-Müller-rør og vores isotop 10 cm fra hinanden. Først målte vi vores baggrundsstråling til 6. Baggrundsstrålingen trækker vi for alle målingerne for at gøre resultatet mere nøjagtigt. Så lavede vi først vores forsøg med blypladerne, hvor vi en af gangen placerede dem mellem Geiger-Müller-røret og gammastrålingen. Og det gør vi så 4 gange med hver plade. Det gør vi så efter igen med aluminium. Her er vores observationer for både bly og aluminium, og vi kan se, at vi nåede halveringstykkelsen ved bly ved 7,5 mm. Og halveringstykkelsen for aluminium, det nåede vi desværre ikke at måle, men vi kan beregne den på en anden måde. Og
De her observationer, det er altså gennemsnittet af alle 4 målinger, vi har lavet. Ved at undersøge de målinger, vi havde fundet frem til, fandt vi ud af, at ved 6,7 mm bly var antallet af partikler, som sendes igennem, halveret. Vi kunne dog ikke finde den helt præcise halveringstykkelse, så derfor har vi brugt den her formel til at udregne den. Og K opløftet i E, det kan findes på grafen, er betegnet C. Ved at indsætte vores værdier i formlen, har vi fundet den eksakte halveringstid for bly, hvilket svarer til, at der er tilføjet 6,7 mm bly. På præcis samme måde undersøgte vi de målinger, vi havde målt med aluminium. Vi målte dog ikke fysisk tilstrækkeligt nok til at finde halveringstykkelsen, men alligevel indsatte vi vores værdier og lavede en regression, og fik, at ved 42 mm aluminium er antallet af partikler, som sendes igennem, halveret ifølge grafen. Men det her resultat det kan dog variere, da vi ikke målte færdigt, og derfor kan vi heller ikke sammenligne med vores eget resultat. Men vi kan alligevel konkludere, at det tager længere tid at halvere strålingen med aluminium. Vi kan som sagt på vores loggerprograf se, at efter 6,65 mm er halveringstykkelsen for bly nået, og det passer også med vores målinger. Det vil altså sige, at der skal 6,65 mm bly til at halvere, hvor meget stråling der trænger igennem. Derimod opnås halveringstiden for aluminium ved 42,09 mm. Og det her det indikerer, at bly er mere effektivt til at absorbere gammastråling end aluminium, da mindre tykkelse kræves for at opnå samme halveringstykkelse. Og det her resultat det stemmer også overens med vores hypotese om, at bly vil være mere effektivt til at nedbryde gammastråling på grund af dets højere densitet og atomstruktur. Men det er dog vigtigt at understrege, at der også er potentielle fejlkilder i den her undersøgelse. Det kan fx være baggrundsstråling, der kan variere, samt den betydelige variation i antallet af helfald inden for perioden på 10 sekunder. Altså antallet af fotoner, der udsendes, er tilfældigt, og dermed er det også tilfældigt, hvor mange der rammer det her atomgitter. Og selvom vi har udført målingerne 4 gange ved hver tykkelse, vil gennemsnittet altid variere. Og det her, det gør så, at der er en vis usikkerhed og upræcision i vores resultater. For at konkludere, er bly altså det bedste materiale ud af bly og aluminium til at stoppe gammastråling, da halveringstykkelsen opnås hurtigere. Desuden kan vi også bekræfte vores teori om, at materialer med højere densitet er bedre til at absorbere stråling.